Åb kan ikke nå meget i slutspillet, men derfor presser nordjyderne alligevel sig selv. Efter 0-0 ud mod AGF søndag aften kunne Åb-truppen ånde lettet op. Aalborgenserne indfriede nemlig målsætningen om top 6 og skal derfor i mesterskabsspillet. Cheftræner Morten Wihorst opfordrer nu til, at Åb internt skal sætte nye mål. Klubben kan dog næppe nå top 3 og har 8 point op til FC København på 4. pladsen. Lad os bruge roen rigtigt. Vi skal finde det rigtige spændingsleje, der skal være pres på. Hvis presset ikke er der, så må vi selv skabe det. Vi skal sørge for at sætte os mål og præstere nok til at slå de hold, der er placeret over os, siger Wihorst. Har ikke slået nogen af holdene i Superligaens nuværende top 6 i denne sæson. Her er tale om Brøndby, FC Midtjylland, FC København, FC Nordsjælland og AC Horsens. Nordjyderne spillede de første 7 kampe i sæsonen uden en eneste sejr. Dermed har klubben været på baghjul og nåede først top 6 i de sidste runder af grundspillet. Det er rigtig rart, og jeg er stolt og glad for at være der, hvor vi hører hjemme. Der skal sendes stor anerkendelse og ros til Wihorst og staben, siger sportsdirektør Allan Gaarde. Vi så sidste år, hvor vanskeligt det var at udvikle et hold, når man skal spille med det nedrykningsspøgelse hængende over os. Det kan vi bedre arbejde med nu. Vi så, hvordan FC Nordsjælland udviklede sit hold sådan sidste sæson, siger han. Søndagens Aarhus og ANSG modstander skal i den ene nedrykningspulje, hvor Hobro, Silkeborg og Helsingør venter. Det ser AUF-træner David Nielsen som en udfordring. Det bliver utroligt jævne fodboldkampe. Der er ikke nogen, som kommer til at køre andre hold over, siger David Nielsen. AGF har et point ned til Silkeborg på anden pladsen i nedrykningspulje 1. Ritzau. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.